Forestil dig en verden, hvor København er blevet Nordens Venedig, og den lille havfrue er en attraktion, du skal dykke ned i havet for at se. Hvor en isbjørn er så sjældent at finde, at denne stakkel er den sidste i verden. Hvor en tur til stranden bliver så varm og uudholdelig, at du hellere vil bo i en sauna, end være fanget i den skoldhede sol. Hvor udbyder efterspørgsel har gjort 1 liter benzin dyrere, end at købe verdens dyreste cognac. Hvor verden er blevet så varm og tør, at sne ikke falder på noget sted, og skiferie bliver noget, som kun dine bedsteforældre fortæller historier fra. Der findes ingen planet B. Som fremtidens ingeniør bør vise løsninger i udfordringerne. Meld dig til Grøn Dyst på grøndyst.dk inden den 13. april.